Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og tak for 5 subs, fordi det er min subs special. Og tak, og hvis I ikke har abonneret, så kan I lige gå ned og trykke på den røde knap. Og det er god påske til jer derude, så hvis I ikke vidste det, har jeg fået påskeæg. Ja, og så skal vi så lige taste-teste, fordi der er noget, jeg ikke har smagt, og der er noget, jeg har smagt. Så ja. Jeg skal bare lige starte med de her. Sådan nogle her. Mærkelige nogen. Prøv at se. Det er sådan en maste. Ej, Jeg waiting. Jeg waiting. 3 ud af 10. Det smager virkelig godt. Så går vi videre til den her. Dem har I nok alle sammen smagt, så smagt. De er rigtig originale, så okay. Jeg synes bare, de mangler rimelig meget andet smag end bare chokolade, for de smager alle sammen også af det samme. Det ville være ret, hvis de smagte lidt forskelligt. Det er ikke hele tiden smager det samme, fordi det er lidt kedeligt. Ej, jeg spiller godt nok mange på gulvet. Nå. Det er det, der tror jeg. Det er mit kæmpe påskeæg. Jeg ved ikke, om I har smagt det, men jeg havde lige kommet til at åbne posen, inden vi starter video. Med de her små laver. Grøn, rød, orange og hvid. Jeg tror, vi starter med den hvide, på grund af, at jeg kan normalt ikke lide de hvide. Så. Der tror jeg på. Så prøver vi den orange. Jeg synes faktisk godt kunne lære lidt at vinker mere, fordi de smager jo af noget andet. De her. Og den røde. Og den grønne. Jeg rate dem her 8 ud af 10, for jeg synes, det er virkelig gode. Jeg elsker vinker ved. Kom. Ja. Og det er virkelig, det er sådan nogle, der er også nogle blå gule nogle af dem her. Der er de her vingummi, er der også en gul og nogle lag. Rimelig gode. Den lille har bare sådan en mærkelig konsistens. Hvorfor har jeg så mange af de der mærkelige vingummi? Jeg har smagt den her i det grønne med noget chokolade på, så det skal prøve det til. Ej, det faldt ud. Jeg hælder ud. En kanin og en hvid kanin. Ej. Er det her en gode? Ja. Jeg elsker påskeskum.
Se, de kysser. Jeg vil nok rate dem. Ej, mit kamera. Jeg vil nok rate dem 6 ud af 10. Eller 7 ud af 10. Så har vi en helt lille småkage her. Som jeg også har fået. Jeg ved ikke, hvorfor man får småkage. Men det gør man bare nogle gange. Ja, den har med sådan noget chokolade ind i. Okay. Jeg vil rate den 9 ud af 10. Den er virkelig, virkelig god. I love it. Okay, dem har jeg sikkert smagt alle sammen. I her. Virkelig originalt. Seks ud af 10, tror jeg. Og jeg ved ikke, om jeg kan lide dem her. Jeg har aldrig smagt dem før. Jeg synes ikke, det smager så godt. Tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det der inde i midten. Jeg kan se, der er sådan noget hvidt. 4 ud af 10. Riflasmæk her. Ja, det var en anden. Og hvis din skærm bliver lidt mørk til, fordi jeg ikke har tændt lys, jeg kan godt lide det. Jeg ved ikke, om det gør en stor forskel. Ej, det gør det nok lidt. Jeg synes, den her er virkelig god. Den her. Sådan en slikkepind. Ej, det knækkede. Se. Jeg vil lige være sød, for det ikke er hals. Jeg hader chokolade. Jeg hader det. Især sådan noget påskechokolade. Det var lige med det felt. Husk at like og subscribe dernede. Og så vil jeg egentlig bare sige tak for den her video. Vi ses i næste video, og hej. Hej. Upsi, hej.